Siger du hej, Dagmar? Ja. Hvem siger hej? Hvad hedder du? Evelyn. Evelyn. Hvad hedder din store søster? Lala. Luella. Kan du huske, hvad din mormor hedder? Ja. Hvad hedder hun? Peter. Hvad hedder hun? Peter. Hedder hun ikke Susanne? Ja. Kan du sige Susanne? Hanne. Mm. Har du en lærer i din skole, du godt kan lide? Ja. Hvad hedder din lærer? Evelyn. Hedder hun Evelyn? Nej. Hedder hun Evelyn. Evelyn? Hedder hun ikke Vindia? Ja. Hvem? Evelyn. Vinja. Vindia. Er hun sød? Ja. Har du andre lærere? Ja. Og har du nogle børn, du leger med i skolen? Ja. Hvad hedder de? Amma, den hold med mig. Og hold med. Og den hold med jer. Hvad er det for en? Den hold med. Var der en dreng, der slog dig? Ja. Ja. Amma, bange. Og så blev du lidt bange. Ja. Men du leger med en, der hedder Maddie i skolen? Ja. Anna, det sidder her, mor. Den sidder her. Ja. Du vil gerne have, hun sidder ved siden af dig i skolen? Ja. Hvem leger du mere med? Ja. En dreng? Det hedder mor. Er han sød? Nå, det er godt. Og der hej, mor. Og siger du hej til ham? Ja. Og det er det der, mor. Og det er det der. Og mine ben. Er dine bukser gået i stykker? Ja. Må jeg se? Hej, mor. Nå, de er bare lidt beskidte. Nej, hej. Okay.